2, det er 9, sidste runde, 3, 2, 1, let's go! Let's go, baby! Næste, næste, næste! Yes, let's go! Tøj, tøj! Run now! No, 20! 20 seconds! 3, 2! Spiller som et spil her, I på hinanden, i forhold til at vi vinde. Der er selvfølgelig noget i forhold til kynisme og sådan ting, man kan snakke om, men den der iver for at vi vinde, for at give noget engagement og så videre til sidemanden, det koster vi jo. Parat til at komme til Nordsjælland. Klar til morgen. Forberedt også godt på en svær kamp på endnu en kunststofbane mod et godt ungt hold, så det bliver fedt. Er du klar til kampen i aften? Ja. Og vi er også fint. Kom nu. Kom.